Noget, jeg kan hjælpe til med? Peter her, han har ringet og fået lagt nogle rum til side. Do you speak English? Bare se. Hvad er det, hun står og siger? Forstår hun ikke dansk? We have made a reservation for 2 rooms for Mr. Blixen. Mr. Blixen? Ja. Okay. Martin, spørg lige, om de har et mødelokale. Et mødelokale? Ja. Et mødelokale med en tavle. Hvorfor det? Spørg nu. Hvis han har fået en idé, så skal vi høre den. Ja. Så skal vi ikke lande først? Men altså, hvis det er så svært, så spørg jeg selv. Du skal da være så velkommen. Ja, det gør jeg også. Hello. Do you have a room? With a room? Yes. We have many rooms. Yes, I know you have rooms. But do you have meat room? Meat room? You know, air holding meat. You want to hold meat? Yes, we would like to have a meat room with a towel. A towel? You want to hold meat with a towel? Yes, thanks. Precise. We would like a conference room with a board. Oh, I see. Yes, we have a very nice conference room. We would like to book that, if possible, please. Of course. Just sign here for the rooms. Nej, så. Kom så. Kom så, Martin. Jamen, vi skal lige nøglerne. Jamen, kom nu. Kom nu. Meat room. Det hedder det. Det er sgu da ikke min skyld, de ikke kan tale engelsk herovre. Det hedder sgu da ikke meat room. Det gør det da. Men altså, at han så ikke ved det, det er fandme dårlig service, Martin. Det er for fanden. Peter har ret. Hun var en smatsol. Men det var en mand. Altså, han havde bare hockeyhår. Vi mødes i det forpuklede mødelokale om 2 minutter. Hey, søster. Hvor lang tid kan det tage at lave en gang fri dig? Projekt dig. Pengene. Alle pengene. Ned, sagde jeg! Kom så, jeg skyder! Ja, så skyd dog! Kom nu ned! Jeg skal ikke ned. Mit tøj bliver helt fuldstændig krøllet. Ned, sagde jeg! Nej, jeg skal være pæn. Jeg skal til en begravelse, okay? Okay, alle bliver liggende! Du bliver stående! Så er det en begravning, var du? Det rager sgu da ikke dig. Hvem er det, som er dør? Er det en tjej? Hej! På med hun! Oj, flot. Og så holder I kæft, I to! Var det mycket blod og sådär? Hur dog hun egentlig, var det? Nej, det var selvmord. Fan. Hvad er det her for en bank? Vi har ingen penge. Vi har ingen penge her. 100.000. Har I nogen udlandske penge? Hvem trykkede? Var det dig? Nej, det sker automatisk, når kassen bliver tømt. Helvete, kan de komme så fort? Jeg ved ikke. Det gør de bare. Hey, slap nu af. Okay, alle rejser, så går med ud i døren. Hey, skub op nu. Op nu. Op nu, for fanden. Skub op. Hvad fanden er det, du står og siger? Læs det op, for fanden.